Lav en lille spændende propel. Du skal bruge de her materialer og værktøj. Tag en blyant med viskelæder i enden og skær 5-6 hak ned i blyanten, som du ser det her. Vær forsigtig, så du ikke skærer dine fingre. Men lav den så jævnt som muligt. Tag en lille stump viskelæder og et lille stykke gummi og en knapnål. Og lav en lille profil som vist. Træk nålen gennem viskelæderstumpen og propellen og ind i enden af blyanten. Propellen skal nu kunne rotere, når du kører en pind over hakkerne. Hvis du sætter en farvet skive på, så vil du se farverne blive blandet.